God eftermiddag. Klokken er lige 10 over 12. Jeg fik betalt mine regninger i dag, så det er super godt. Min førtidspension kom i går. Nu er det tirsdag, nu vil jeg ligge og se Netflix resten af dagen, og se Netflix de næste par dage. Jeg har også tænkt på det der computerspil Elite Dangerous. Men det bliver ikke lige i dag. Men jeg får nok lidt kolde dage, fordi der er ned til 0 grader nu. Så jeg synes stadig, den er rigtig spændende, den her. Lost in Space. Jeg er midt i episode 3, sæson 3. Så måske jeg kunne gøre den færdig i løbet af dagen her. Men når jeg gør den færdig, jamen, så ser jeg jo bare noget andet noget. Så jeg skal jo bare gøre det for at hygge mig. Men jeg fik betalt mine regninger. Og det er lidt, jeg har lidt koldt i dag, fordi der er ned til frysepunktet. Og jeg har lige betalt mine regninger. Så nu vil jeg bare ligge og slappe af de næste par dage her. Og hygge mig.